Husker du lugten af nykogt potet fra bedstemors køkken? Den trygge stemmen, som forklarede, hvordan magi kunne skabes. Vi snakker selvfølgelig om Ingrid Espelid Hovig. For mange af os er hun synonymt med en enklere tid, da maten var både enkel og fuld af kærlighed. I dag skal vi tage en smagfuld rejse tilbage. En nostalgisk rejse for at genopdage 15 glemte retter, som Ingrid lærte os, og som fortjener en plads på vores tallerkener igen. Lad os starte nedtællingen. Nummer 1. Kålsuppe. Og her starter vi med selveste kålsuppe. Enkel, men fuld af smag. Kål, kraft og kanskje en liten bit af pølse. Ingrid lærte os, at denne suppen var et bevis på, at de bedste tingene i livet ofte er de enkleste. Den var billig, næringsrig og en varmende, beroligende ret, som mættede en hel familie. Nummer 2. Fiskeboller i hvidt saus. En ret, som næsten alle barn elskede. De myge fiskebollene, købt i boks eller laget fra bunden af, blev badende i en dejlig, hvidt saus. Ingrid sin version indeholdt ofte lidt muskatnøt for at give sausen et ekstra løft. En enkel og beroligende middag, som altid faldt i smag. Nummer 3. Saltkød og kålrotstappe. En klassisk kombination. Det salte, røgte køddet blev kogt mørt og serveret med en fyldig kålrotstappe. Nogle gange blev det også serveret med gulerot og poteter og en god klat smør. En ret, som smagte af tradition og som blev tilberedt med en respekt for råvarerne. Nummer 4. Kålrabistappe. Ofte serveret til pinnekød, men en stjerne i sig selv. Kålrabistappen blev lavet ved at koge kålrabien mør, mose den med en potetstamper, og der røre ind smør, fløte og krydder. Resultatet var en stappe, som var silkemyg, sødt og let. En perfekt balance til salt, kød eller kraftig saus. Nummer 5. Svineknokke med rotmos. En ret, som tager tid, men som var værd ventetiden. Svineknokken blev kogt sagte til køddet faldt af beinet. Den blev derefter serveret med en silkemyg rotmos, laget af kålrot, gulrot og potet. En ret, som var både mættende og raffineret, som viste, at tålmodighed i matlaging betaler sig. Nummer 6. Grøntsagssuppe med kraft. En enkel, men kraftfuld suppe. Ingrid insisterede på, at kraften skulle lages fra bunden af med ben og grøntsager, for at give suppen maksimal smag. Grøntsagerne som gulrot, purreløg og sellerirot blev kuttet i præcise terninger og kogt alt dente, slik at de beholdt sin tykke modstand og friske smag. En varm omfavnelse i en skål. Nummer 7. Klipfiskboller. Ingrid viste os, hvordan man lavede klipfiskboller, som var sprø på udsiden og silkemyge på indsiden. Den utvandede klipfisken blev kogt, renset for bein og skind, og derefter blandet med moste poteter, æg og krydder. Bollene blev stegt gyldne og serveret med en syrlig tomatsaus eller en frisk rømmedressing. Nummer 8. Kød i mørke. En mystisk og spændende ret. Mørt, rimmet kød blev kogt i en tyk, mørk saus. Hemmeligheden lå i sausen, som ofte indeholdt en dash portvin eller rødvin. Krydder som laurbærblad og nellik, og en liten mængde brunost for at give den en unik smag. Den mørke, dybe smagen stod i perfekt kontrast til det møre kødet. Nummer 9. Stappe. Ofte serveret med plukfisk, men også en ret i sig selv. Ingrid lavede ofte stappe af en blanding af poteter, kålrot og gulrot, som blev kogt sammen og most. En klumpfri stappe var målet, da grøntsagernes naturlige sødme og bitterhed blev balanceret perfekt. En stjerne i sig selv, serveret med en god klat smør på toppen. Nummer 10. Plukfisk. Ingrid lærte os, at rester ikke er affald, men muligheder. Plukfisk er en genial måde at bruge rester af hvidt fisk på. Den kogte fisken blev plukket fra hverandre og blandet med moste poteter, finhakket løg og en hvidt saus. Resultatet var en tyk, varm og trøstende ret, som var fuld af smag, og som ofte blev serveret med bacon og smeltet smør. Nummer 11. Flæsk og duppe. Kanskje ikke for alle, men for mange en uforglemmelig smag af barndommen. Sprødt, stegt flæsk med masse smag blev serveret med den silkemyge, hvide sausen kaldt duppe. Duppen blev laget på smør, mel, mælk og en klype muskatnøt, og var selve hjertet i retten. Serveres med poteter, som blev most i sausen. En ren nydelse. Nummer 12. Gule ærter med pølse og flæsk. Denne kraftige og næringsrige retten var perfekt for kalde vinterdager. De gule ærterne blev blødt lagt over natten og kogt mørt med saltet flæsk og grove pølsebitter. Resultatet var en fyldig og varmende suppe, fuld af smag fra svinekøttet. En ret, som fyldte huset med en dejlig, krydret duft. Nummer 13. Fyldsej. En elegant og overraskende ret. Sejfileten blev delt i to og fyldt med en fugtig og smagfuld blanding af brødrasp, finhakket løg, persille og smeltet smør. Fyldingen holdt fisken saftig under steking,
og det hele blev serveret med nykogte poteter og smørsauce. En smart måde at forvandle en enkelt fisk til noget helt specielt. Nummer 14. Lapskaus. Den ultimate hverdagsmiddagen. Lavet af rester, som blev forvandlet til en varm, dejlig og mættende gryde. Ingrid insisterede på at bruge kraftbejen for at give lapskausen dybde og fylde, og grøntsagerne, gerne potet, gulerod, kålrot og sellerirot, skulle være store og rustikke. En lapskaus skulle ikke være en grøt, men en gryde med tydelige bitter, som gav tykke modstand. Nummer 15. Svinekoteletter med surkål. Ingrid viste os kunsten at lage en skikkelig, saftig svinekotelet. Koteletten blev stegt i smør, til den fik en gyldenbrun skorpe, mens den fortsat var mør og saftig inde. Serveres med en hjemmelavet surkål, som blev tilberedt sagte med revet æble og karve, som gav den en perfekt balance mellem det syrlige og det søde. En hverdagsmiddag, som smagte som festmat. I en tid, der mat skal være fotogen og spændende, har vi kanskje glemt værdien af det enkle, det trygge og det næringsrige. Ingrid Espelid lærte os, at mat er kærlighed, og at det bedste er det, som samler os. Så, næste gang du står på køkkenet, hvorfor ikke hente frem en af disse glemte skattene? Genlev mindene, del historierne, og lad os holde liv i arven efter Norges køkkendronning. Tak for turen. Velbekomme.